Hvert år sker der desværre det, at 3.000-4.000 danskere får en blodprop i hjernen på grund af atrieflimmeren. Altså de størknede blodelementer, der danner sig nede i forkammerne i hjertet, når det flimrer, river sig løs og sejler ligesom et isbjerg gennem blodkarsystemet op i hjernen og sætter sig der som blodprop. Og det er jo alvorligt. Man kan dø af det, man kan blive lam, man kan miste sit sprog, man kan miste synet. Man kan miste sin hørelse. Man kan blive en helt anden person. Mange af de blodpropkomplikationer kan rent faktisk undgås, hvis man havde vidst, at der var atrieflimmeren. Fordi man kunne så have givet blodfortyndende medicin. Og blodfortyndende medicin er en meget, meget effektiv måde at forebygge blodpropkomplikationer til atrieflimmeren på. Og det er meget simpelt. Det handler om selvfølgelig at vide, hvor man skal mærke efter. Og så handler det om at have et ur at registrere tiden med, og tælle pulsslagene. Og så vurdere, om pulsslagene er inden for det normale, og det vil sige, når man er i hvile inden for fra 50 til 80 per minut, altså 50 til 80 pulsslag per minut, eller om det er meget højere. Men derudover også, om det er regelmæssigt, eller det er uregelmæssigt. Fordi har du den regelmæssige puls på 50-80 per minut, jamen så har du ikke atrieflimmeren på det tidspunkt, hvor du tager din puls i hvert fald. Men har du en helt uregelmæssig puls, så kan du meget vel have atrieflimmeren. Det letteste sted at måle sin puls, synes jeg, er på håndledet. Man kan også godt måle det på halsen, men de fleste af os kan faktisk, uanset om vi er tykke eller tynde, finde pulsen på håndledet. Og det handler om at lige prøve at mærke efter, lige nede ved roden af tommeltotten, mærke efter med den modsatte hånds fingre, indtil man kan mærke, at der er noget, der ligesom slår op imod fingerspidserne. Det er pulsen. Og hvis man så måler sin puls på højre håndled, så vil vi ofte have et ur på den venstre håndled, som vi samtidig vil kunne se på. Og det vil sige, at så kan vi se ned på uret, og vi kan tælle, hvor mange pulsslag vi får gennem fingrene. Og på den led kan man, hvis man så tæller, hvad der er af pulsslag, for eksempel på 30 sekunder, og der vil måske være 35 pulsslag, så kan man gange det med 2, fordi vi plejer at sige per minut. Og så har man en puls på 70 per minut. Det er en meget simpel måde at måle sin puls på, som jeg synes alt for mange, jeg møder, ikke kan, men som er meget, meget effektiv og givetigt i forhold til at finde ud af, om man har en hjerterytmeforstyrrelse eller ej.